Hver dag bruges der enorme mængder vand i utallige brusebade. Og med hver liter ryger også energi og penge ned i afløbet. Når mange mennesker bruger vand på samme tid, bliver små dråber hurtigt til store udgifter. I boligkomplekser og fitnesscentre, samt på hoteller, sygehuse, plejehjem og kontorer. Traditionelle vandspareprodukter vælger den nemme løsning. De reducerer simpelthen vandgennemstrømningen. Det resulterer i et lavere vandtryk og mindre komfort. Resultatet? Længere brusebade og næsten ingen reel besparelse. GreenJet gentænker vand. Vores patenterede luft-vand-teknologi blander luft direkte ind i vandtilførslen. Det holder vandtrykket konstant, mens vandforbruget reduceres med op til 66%. Installation? Intet værktøj nødvendigt. Det tager kun få sekunder. Ingen større renovering, ingen downtime. Start med at spare fra dag 1. GreenJet fås også til vandhaner. Perfekt til badeværelser, sanitære faciliteter og alle steder, hvor mange mennesker dagligt bruger vand. Mange internationale firmaer bruger allerede GreenJet. Bestil dit testkit nu og oplev forskellen. GreenJet. Fremstillet med kærlighed i Østrig.